Ej, hallo gutter. Slap lige af. Slap lige af, gutter. Slap nu af, gutter. Slap af, gutter. Slap for helvede af, gutter. Slap af. Falske personer kan jeg ikke lide. Ikke lide. Jeg er snart dum, jeg kan ikke tælle til 10. Laver tusind om dagen, bare kald mig rig. Kald mig rig. Dine venner, de snakker, jamen, hvem er de? Bang, bang. Jeg vil ikke leve, jeg vil bare gå i hintervig. Hi. Du er ikke ren, du er bare ren incest. Ja. Jeg er så varm, jeg vil til fest. Jeg er altid bossen, jeg er aldrig gæst. Aldrig gæst. Jeg er så glad, jeg fik 12 på min test. 12 til. Og da jeg kom ud, sagde alle, jeg var bedst. Hvis du pædofil, vil jeg lemlæst. Ja, jeg rider Timmy, men jeg er ikke nogen hest. De siger, jeg er så varm, men jeg er en side quest. En side quest. Ja. Ej. For helvede, jeg kan ikke være, gutter. Ja. Når jeg pisser, får jeg ondt i diller. Slår mig selv, og tårne triller. Jeg er hvid, men jeg er ikke en killer. Jeg er hvid, ligesom Mike Q. Miller. Mike Q. Miller. Pifner! Slå hen så hård, men det er bare pifnider. Træt af dumme bitches, der spørgsmål stiller. Gav hende den der blå i, og nu vil jeg videre. Jeg vil videre! Var det det?